Ja, nu strækker man først fremst, du får din første Superliga-minutter i benene i denne sæson. Hvordan føles det? Ej, det var dejligt. Det var lang tid siden. Jeg har glædet mig, og forhåbentlig kommer der flere. Du gjorde det en sejr. Hvor vigtigt var det, at den kom? Oh, men det var utrolig vigtigt. Du kunne vel ligesom se i forhold til tabellen, og hvad vi egentlig synes, vi har leveret. Vi har spillet så flere, end hvad vi har fået, men sejren var rigtig vigtig over Lyngby, og skal gerne give os et boost frem mod kampen i morgen mod Horsens. Og netop kampen i morgen, hvad er det for et Horsens-hold, vi møder der? Det er et Horsens-hold, som har gået lidt tilbage til de gamle dyder i forhold til at spille fysisk og prøve at gøre det til en langsom kamp med en masse standardsituationer, hvor de har noget fysik og noget power, så vi skal sørge for at komme ud og spille rundt om dem og komme foran. Det er vigtigt mod Horsens. Hvad er det sådan helt specifikt, vi kan gøre i offensiven mod Horsens? Jamen, jeg synes, vi har noget bevægelse, vi har noget fart, vi har noget størrelse. Jeg synes, vi har mange forskellige kvaliteter. Vi giver de andre hold en del af forholdet sig til. Jeg synes, vi har nogle typer, der er uforudsigelige med X-faktor. Så er jeg sikker på, at hvis vi får noget bevægelse og dynamik på spillet, så skal vi nok forhåbentlig skabe de chancer, der gør, at vi vinder.